Hallo, det er mig, H.C. Andersen. Jeg skal fortælle en historie om en nært. Her kommer den. Det startede med en prins, som var liderlig. Jeg er så liderlig. Prinsen, han søgte hele verden efter en prinsesse. Men han kunne ikke finde en prinsesse. Så prinsen tog hjem igen med et knust hjerte. Men så hørte prinsen et bank på døren. Hvem fanden er du? Prinsesse. Ja, så kom ind med dig. Prinsen skyndte sig at sige det til sin mor. Moder, der er en dame foran porten, så der siger hun er prinsesse. Kun en ægte prinsesse ville kunne mærke ærten. Frøken, du skal sove her. Okay. Men senere den aften kunne prinsessen mærke noget. Næste morgen tjekkede kongen til prinsessen. Sov du godt? Jeg sov forskrækkeligt i dag. Det er som om jeg sov på noget hårdt. Det var fuldstændig forfærdeligt. Hun er virkelig prinsesse. Lilian! Lilian! Hvad for noget? Lilian! Lilian! Hun kunne mærke noget hårdt. Hos prinsessen. Hun kunne ikke sove, fordi hun lå på noget hårdt. Vi er her i dag for at fejre jeres kærlighed til hinanden. Jeg vil nu spørge dig, Dorte. Tager du Jens som din ægtemand i medgang og modgang? Ja. Så spørger jeg nu dig, Jens. Tager du Dorte som din hustru i medgang og modgang? Ja. Ja. Så vil jeg gerne erklære jer for ægtefolk. I må nu kysse hinanden. Vi kysser i virkeligheden. 3, 2, 1. Hey, det her er historien om en prinsesse og en ært. Jeg ved godt, det lyder lidt sært. Okay, lad mig nu bare synge om en ært. Det startede med en prins, som var lidt liderlig. Jeg vil have en dame, som ikke er kønnelig. Han rejste til Rumænien, Rusland og Tyskland. Der var for en fugtig. Han søgte verden grundigt, men der var ingen held. Prinsesserne var for små, lidt rå. Med et surt ødelagt hjerte drag han hjem til sin kolde seng. Bang, bang. Vent, et bank på porten, du hører. De åbnede. Hvem er du? Jeg er sgu prinsesse.